Hallucinationer, vrangforestillinger, forestillinger om konstant at være overvåget. Det er nogle af de konsekvenser, som brugen af isolation kan have, ifølge psykolog og kriminolog Ida Koch. Fra uro, ængstelighed til egentlig angst, som kan blive til egentlig psykotisk angst. Spørger man formand for Fængselsforbundet, Bo Yde, er det dog ikke så sort-hvidt. Det er meget nemt at komme og sige, at det er skadeligt, er det med på, men det er også skadeligt, når han slår andre mennesker oven i hovedet med en tun eller et bordben, eller hvad det nu kan være. Ikke? Det er også skadeligt, og den ret mener jeg faktisk ikke, at man har. Beskeden er dog klar fra Ida Koch. Isolation er isolation, og det er skadeligt. Ja, det er skadeligt, men det er også forholdsvis skadeligt for mine kollegaer at få en dåse tun oven i hovedet i en sok med fuld kraft. Ikke? Ida Koch mener dog, at fængslerne håndterer de indsattes adfærd helt forkert. Er det pisk eller gulerod, man skal give dem der, og det man gør, det er, at man giver dem pisk, som egentlig gør, at de får det endnu dårligere. Man går ikke ind og kigger på, hvad er det, der sker i dit liv lige nu, siden du eksploderede ude i køkkenet. Ifølge Bo Yde er der dog nødt til at være konsekvenser ved uønsket adfærd. Strafcelle er sådan den sanktion, vi kan bruge til at regulere uønsket adfærd. Og vi er nødt til at kunne regulere uønsket adfærd. Vi kan ikke bare sige, at det må du love aldrig at gøre mere, så snakker vi ikke mere om det. Sådan fungerer det ikke i et fængsel. Altså der er nødt til at være en konsekvens. Bo Yde anerkender dog, at strafcelle muligvis ikke er den mest optimale konsekvens. Fængsel under et, og herunder selvfølgelig også strafcelle, er jo ikke den optimale løsning. Der er ikke rigtig nogen, der har fundet et bedre forslag de sidste par tusind år. Og indtil det forslag kommer, hvad vi skal gøre, der virker bedre, så er det jo det, vi har.